Velkommen til Salon Tidsånd. Jeg hedder Malene Vølteke Christensen, og jeg syr og designer kjoler og er uddannet håndarbejdslærer. Og jeg hedder Ditlev Lindberg, og jeg er uddannet håndarbejdslærer og billedkunstlærer fra Katte Mille Seminarie, og jeg er den anden halvdel af Salon Tidsånd. Hos Salon Tidsånd kan du komme og købe nogle flotte og specielt udvalgte vintage kjoler. Du kan også købe kjoler, der er syet og designet af fru Vøltekes kjolesalon. Vi går meget op i at finde fine gamle ting, som ikke kan fås alle mulige andre steder. Hos Salon Tidsånd formidler vi historisk mode. Blandt andet holder vi foredrag og laver vintage modeshows. Vi er med i Sita Slow, fordi vi synes, det er en rigtig enestående mulighed for at brande vores lille virksomhed. Og det er blandt andet igennem de her kulturelle events, som for eksempel modeshows nede i byen. Hos Salon Tidsånd har vi lidt begrænsede åbningstider. Vi har åbent hver lørdag, men du er velkommen til, meget velkommen til at følge os på vores Facebook-side. Og skulle det hænde, at du har brug for, at vi holder åben uden for åbningstiden, så kontakter du os bare.